Hej folkens, jeg vil gerne vise jer, hvordan man lærer en kopstang. Man starter med at klappe 2 gange. Og så 1, 2, 3. Og så klap igen. Og så flyt til siden. Nej, så behøver du ikke klappe. Og så skal du op der og der og der. Så rundt her og der. Og når du går rundt, skal du huske sådan der. Klap der. Okay? Og der er faktisk en speciel rytme, som man kan høre, hvis man laver forkert. Så prøv at høre godt efter. Så lyder rytmen. Men så prøv at høre, når man laver forkert. Så mangler 1 rytme. Og det kan man høre. Så, men vi prøver lige igen. 1, 2, 1, 2, 3, 1. Og til siden. Hen, op, ned. Husk den der. Sådan er rytmen. Men det er bare underligt, hvis man laver den forkert. Så kan man simpelthen høre rytmen, hvis man laver forkert. Godt, men